Låsen her er det, man kalder et wristlex. Det vil sige, at modstanderen kommer ind, og jeg fanger her. Alle, der har set en Steven Seagal-film, har set det her. Men hov, han har altså to hænder. Det vil sige, måske bevidst, måske ubevidst. Det kan også være, at han bare siger, nej, jeg vil have faldet. Så kommer den hånd muligvis op i hovedet. Så vi har en lidt anden udgave. Det vil sige, at vi blokker ind her og griber. Jeg har trukket ham lidt ned. Den anden arm er nu mere eller mindre neutraliseret for et kort split sekund. Når jeg går herop, kommer herud i en 45 graders vinkel, sætter jeg ham ned ved at simpelthen give ham en mavepuster med hans anden albue. Fanger, drejer og sætter ham ned på den måde her. Jeg blokker nu her, og samtidig med at jeg giver ham mavepusteren, og så fortsætter jeg rundt om her. Hvis I kan huske, så har vi låsen her, som vi kan genkende fra en af de tidligere lås. Wristflex. Her. Kører ned her. Sætter ham ned. En lille bonusinformation. Når jeg laver den her, i stedet for at gå her, kan jeg faktisk gå herop. Og vi har igen samme lås, som blev vist lige før. Første udgave ned, tjekker, og opdater det her. Wristflex.